Jeg lyttede rigtig meget til den derhjemme på YouTube, og så, så begyndte jeg bare at øve mig, og så fandt jeg sådan lyrics frem, og på den måde, ja. Jamen, man prøver bare at følge de andre, og forsøger at følge takten. Det er altid lidt svært at synge, når man ikke er så glad for det i forvejen, og synger rigtig dårligt. Jamen, altså, jeg havde jo lært den ved at se Herlen, som spillede i fjernsynet, så havde jeg lært den der. Jamen, når man står der, om det så er bøgen blå, eller bølgen blå, eller med brede bølge, eller brede bøge, den kan man godt lige glemme. Jamen, der er nogle gange det der med, om det spejler eller spejder. Det er der nogle gange nogen, der synger lidt forkert, men jeg scroller bare højt. Ja, der hvor man skal synge enten bøgen eller bølgen blå, jeg ved faktisk ikke, om det er den ene eller den anden, så det bliver bare øge. Nej, for det lyder helvede til, så det vil jeg ikke byde andre end de to, der står ved siden af mig, når vi spiller. Nej, jeg kæmper stadig med den.